Morten, din fejl skyld, din fejl, din skyld slipper ikke. Du ved godt, hvem jeg er, ikke? Jeg er din samvittighed. Den, der tager på dig hver eneste dag. Du kan ikke flygte. Hey, hvor skal du hen? Jeg skal bare ud og have noget luft, og det skal være nu. Hej Morten. Du slipper aldrig for mig. Jeg er her altid. Hvad vil du gøre? Det er mig, Morten!